til Roskilde er aflyst. Så fucking cyklen! Når vi står i toget, så husk dit bagage. Giv mig min fucking jakke, ellers hopper jeg over og henter den selv. Fruit Loops. Ja, tak. Fruit Loops. Fruit Loops. Fruit Loops. Ikke så godt lide Brown.
Så tit venter jeg ved et hjørne og springer på dem som en bjørn. Nå, for søren. Ja. De stjæler damernes opmærksomhed, som jeg skulle have haft. Ja. De stjæler damernes opmærksomhed, som jeg har haft. Og nu er det Fashion Week, og jeg mødes med mine venner for at lave lidt musik, men det er ikke godt nok. For jeg savner en kvinde, der går i crop top og siger, jeg er the top.
radiator ventil på magtag. De laver korte, grundige udluftninger, når du selv er i nærheden.
Jeg tror, der mangler godt i dig. Det ved jeg ikke, det der. Hvad er det, vi kommer her til? Det der. Det der. Jeg synger Justin Bieber. Jeg er Justin Bieber nu. Ja. Okay, historie. Ja. Det er sådan, jeg var lille dreng. Jeg har altså været rimelig sej. Og så den dag i dag er jeg fortsat ned ad den vej. Så vær ikke bange, når jeg synger mine sange. Der var engang en fisse, der havde ben og en torso. Okay, jeg synger noget rigtigt. Er I klar? Okay. Du dufter af rosejasmin. Jeg ved ikke, hvordan det dufter, men jeg vil bare sige noget, der gør dig til min. Vil du være min? Vil du være min? Vil du være min? Vil du være min? På mit tamburin. Nu tager vi en tur til Argentina. Hola, hola, ¿cómo estás, señorita? Boca a boca. Un pueblo, mi bicicleta, en la biblioteca. Fuck it, fuck it, fuck it, en la biblioteca. Fuck it, fuck it, fuck it, en la biblioteca. Jeg skulle ikke engang lege på, jeg vil bare have dig. Jeg skal bare have dig. Jeg skal bare have dig. Biblioteca, señorita, fuck it, fuck it. Biblioteca, señorita, fuck it, fuck it. Biblioteca, señorita, fuck it, fuck it. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it. Yo soy un Argentina, hombre. Jeg knæpper dig lige i din numse. Den er så blød og lækker, når vi sender blækker. Jeg tror, du har noget godt at sige, Simon. Det var fedt, det der. Du havde noget godt, du havde noget godt. Det var helt smooth. Jeg var 9, havde jeg gymnastik, men jeg var ikke særlig sportig, så jeg kom ikke særlig tit. Men så fik jeg dårlig karakter, og det var noget, som jeg mærkede her. Fordi jeg synes, de var nogle for gode. Jeg fuck dig, Michael, fordi du mobbede mig, din fucking idiot. Bare fordi jeg manglede et ben, og fordi min krop var fyldt altid med eksim. Men en dag vendte jeg tilbage, for jeg var nede i en træhandler. Og træhandleren, han forvandlede mig. Han giver mig et træben, som var længere end det andet. Så første gang jeg gik i vandet, der faldt jeg ned i vandet. Så hovedet ind i kænden og brækkede næsten. Og folk gik kunne læse om det i lokalavisen. Og det var ikke særlig dejligt, det var et problem. Så jeg kommer aldrig ud af det danske system. Da jeg var 18 år, havde jeg ikke noget job. Folk de sagde, nu vil jeg stoppe med at slappe af med min dårlige krop derhjemme på sofaen. Jeg lå som var jeg i guldmagen, og lå hver dag jeg drak kun det der rum og cola. Nej, hvad skal der blive af mig? Åh nej, åh nej, åh nej. Hvad skal der blive af en som mig? Ja, nu er jeg 28, og jeg har styr på hele livet. Jeg er så fucking smæk, jeg tager det hele ikke for givet. Jeg er så fucking sej, jeg kørte gamle damer over på min scooter. Og jeg hænger ud nede på Hooters. Dem og der er forbindere med store bryster. Så jeg drikker min rom og cola, imens jeg
får en viljestyrke. Jeg vil lave dig til en forø, der knip dig af din få i røven. Jeg vil bare lige slå dig ned, til du står foran døren til helvedes port. Du ligner en fucking lille luder. Du går med fucking puder. Du sniver alt, hvad du ser, og det er ligegyldigt, om det er gul sne. Jeg er ligeglad, om jeg har bedt dit fucking jeg har en tandfen. Fjerner din tænder, din fucking hvide. Hører du jeg lokker? Hører du jeg så plukker? Din fucking bitch. Din fucking bitch. Hører jeg kommer på din mor. På din mor. Laver lort i vaffeljern. Laver lort i vaffeljern. Der lugter skid. Det lugter skid. Slut det video. Slut det video. Den er fikken. Den er fikken. Det kan ikke passe. Det kan ikke passe. Stop nu. Du er så gæld. Du er så gæld. Dit fucking jordsvin. Jeg har skært dine hænder over, og jeg kaster dine søstre. Jeg er ligeglad, fordi jeg kommer sammen med Østkyst hotdog. Vi rapper, og vi rapper, og vi spiser fast i nakker, og vi klapper, og vi rapper, og vi snakker. Og jeg er ligeglad, og jeg fucking vil min familie. Jeg laver mad med is, og det er en vaniljesmag. Og jeg er ligeglad, fordi jeg kommer til at tage i hovedet af. Jeg kom her først, og så et hoved i det komode. Du bliver noget råd. Du stod ikke, hvor du stod. Det er den ikke, hvor du lod. Jeg lød dig ikke på nogle penge af kommunen, for jeg tog det hele. Jeg vil ikke dele, for du var et fucking svin, som opsmart, da jeg var på det, og nu har jeg fucking det hele styr på det. Nogle gange vil jeg ønske, jeg var nået ved sandet. Spiste en shawarma og gik ud i vandet. Nogle gange vil jeg ønske, at mine briller ikke var så grimme. Men jeg har nogle andre derhjemme, som jeg kan skifte til. Som er mit problem. Da jeg var lille, var jeg bange for julemanden, fordi han tog hele mig i bikken juledag. Op i mit hoved er jeg kogt nok. Jeg tænker mest som jeg skal ketchup eller sinde på min hotdog. Og det er de store problemer jeg mærker. Og first world problem. Det største problem er jeg ikke vil have politiet. De skal komme ind i en lejlighed og finde mit stash. Så hører jeg brød. Eller de skyller mit hoved ned i WC-kummer. Jeg er så træt af at gøre rent efter jeres pis. Ryd nu op efter jer selv. Jeg er så træt af at fucking rense jeres lort. I må fikse det selv. Kom nu for fanden, jeg siger. Jeg gør rent for alle, ud mand. Men nu ved jeg ikke længere helt om jeg kan, mand. Jeg vil gerne
tjene penge, være en stor kanon. Men det er svært, når jeg har en kone, der skal have mad, og nogle børn, der skal i bad. Men jeg må bare gøre rent og gøre mine ting. Gør rent. For det her er rengøringssangen. Det er rengøringssangen. Vi gør rent hele dagen. Hvis du har spildt noget på dit gulv, så kan du få gjort, så kan du gjort, ja, du kan få det. Du kan få gjort rent af mig. Du kan få fikset dig selv. Jeg kan gøre alting rent, baby. Jeg kan gøre dig, jeg kan give dig endnu rent, baby. They call me the cleaner the way I clean the tiles. The way I clean the aisles. The way I mark your style. I wanna bang your mom, I wanna bang your dad. But first, let me tell you this, I'm a bad motherfucker. Nu kommer fuglene igen, Har vi ikke spillet her? og sejlskibet Jeg sejler. tror, det er lige spillet. Var det ikke lige spillet? Knæpper, lad os knæppe lidt med dig. Nu kommer knæpperen igen, og han vil gerne klippe din ven. Knæpper igen med dig. Ja, når man ser solen og det hele så klart. Nu kommer den igen, og klipperen vælger pludselig ind. Han klipper gennem alle døre, og klipperen klipper lidt til igen. Jeg mødte knipperen i Han sagde, han ville gerne knippe mig nu. Han knippede gennem alle døre og vinduer. Han er tilbage. Han sagde, jeg knipper dig nu. Jeg sagde, gid du knippe kunne. Han knipper gennem alle
Øl på trommen, fordi det var sjovt. Øl på trum. Giv mig det på. Øl på trommen. Hold det for mig. Jeg kan mærke, jeg er i min mund nu. Jeg kommer. Okay. Når manden er varm, så skal han være varm. Jeg kommer op. There's beer on the drum. Beer on drum. There's beer on drum. Beer on drum. There's beer on drum. Beer on the drum. There's beer on the drum. There's beer on the drum. Beer on the drum. There's beer on the drum. Ja, den her sang er en lille sang til alle dem. Den her sang er, den her sang er, den her sang er, den her sang er, den her sang er en sang. Jeg synger den her sang, siger Simons Pig. Jeg synger den her sang mellem Simons Pig. Jeg synger den her sang, jeg synger den her sang til Simons Pig. Jeg synger. Han synger en sang til min pik. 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 Okay, han synger en sang til min pik. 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 Okay, han synger en sang til min pik. Han synger en sang til min pik. Han synger en sang til min pik.
ja, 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 ja. Jeg hedder Simon, og jeg går i barter, ja, ja. For jeg har spillet hvidvin på mine sakar. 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 På mine sakar. Ja, på mine sakar. På mine sakar. Jeg vil ønske, at virkelig snakke på. Men jeg har spillet hvidvin på mine sakar. Motherfucker, yeah! Sokker, det er mørke om og så gokker. Det er lige meget, han spiller trommer med en mikrofon i hånden. Han er fuck. Så hvad fuck sker der egentlig? Det er lige meget, han er måske lidt sørgelig. Du smider ud af en taxa, det er lige meget, der skal mere til at få ham ned. Manden er varm, det ved alle. Han kan knalde, han er en kalde. Lige meget hvad, han er en banger. Og så nu skal vi spille videre, vi ses lidt senere. Det er sandt. Ja, tak. Fuck, det er fedt, man. Ja, man. Altså, det var røvfedt, dude. Fuck, on the bass. You got that shit. Hey. Ja. Okay. Fortæl mig, hvad du synes, Harald. Jeg har sagt det mange gange, Okay. som du ikke kan få det ind i hovedet. Ind i Jeg vil hovedet? gerne have din krop, og jeg vil gerne have den på mit liv som en klode. Jeg forstår ikke, hvordan jeg kan forstå. Hvordan kan du ikke forstå? Væsen her. Han tog mine bukser af. Og ved du, hvad de lugter af? Ved du, hvad de lugter af? De lugter lidt af prut, de lugter lidt af lort, de lugter lidt ret meget af din mor. Det lugter lidt af hegn, det lugter lidt af Claus, det lugter lidt af bajs, det lugter lidt af snavs, det lugter lidt af tjal. Det lugter lidt som om jeg ikke kan. Det lugter lidt som de ikke rigtig skulle lugte. Men det er noget som jeg gerne må tugte. Man skal elske sine andre, man skal elske sin næste. Jeg elsker mine venner, for de er nogle af de bedste. En gang den vildeste forelskelse i en kæreste vil være noget af det sværeste og det nærmeste. Jeg kan meget bedre lide de folk, som jeg har min omgangskreds. Når vi bare chiller og vi ryger det chase. Jeg mener det stage, jeg mener det tal. Alle kommer, når de hører mit kald, og vi kører det hele frem fra Nørrebro til Østerbro. Vi gør ting, for vi kører jo. Alting er fedt, og vi lugter ikke. Alting er shit, når vi frugter vores pik. Så nogle mænd som Knæberen, han er en af de klamme, men rigtige venner, de står altid sammen. Der er en grund til at jamre, der er en grund til at svitse nogle løg på panden. Det er lige meget om du har låg for fanden, jeg har fucking ikke køkkenerfaring. Jeg er ligeglad med ting, for jeg har fået mit åbenbaring.
Let's get it. Skirt. Come on. Da jeg var lille, tog jeg små lurer. Nu plejer jeg at drukke min sover med små suger. Mit liv, det bliver så fucked up, ja, at jeg kaster op, ja, hver gang jeg drikker Red Bull og fucking vodka. Vi drikker alt, som vi ikke skal have i kroppen. Vi gør alting for at fuck den op. Ingen drikkevarer på klaveret, tak, men der står en bajer. Der er nogen, der ikke forstår, men vi er ligeglade med systemet. Fuck, jeg er vi nicer. Vi gør det. Vi er glade for hårdt. Og vi er glade for hårdt. For alting er noget, som vi mener. Og vi gør de her ting, du kan mærke det ude i de her lydsystemer. Aldrig være i tvivl. Altid køre fuld i bil, selvom du tager et andet liv. For vi har givet jer lektioner i der, hvordan man scorer mænd og statistikoner. Ja, vi bringer millioner til den danske statskasse. Jeg er ligeglad med, at jeg er rimelig fucking basket. Jeg er rimelig klasket, jeg har drukket for meget parkvin. Og jeg er ligeglad med ham, der mobber, for han er et klamt svin nu. Og fuck ham der Mads Strenge. Han er en lille dreng, hvorfor er han så fucking bange? Han tør ikke sige noget han mener. Jeg forstår ikke, hvordan han tør at gå op imod de systemer. Der er ingen tvivl, at han har en forkert kald. Hvad tror han, han vil til det her fucking Europaparlamentsvalg? Han skal stoppe, han får aldrig en chance. For der er ingen med der sunde fornuft, der nogensinde stemmer på Liberale Alliance. Skud til Klaveret, skud til min tante Grete, skud til Mark, skud til Dan, skud til Sverige, skud til Knipperen, skud til Køleren, skud til Papvin, skud til øl, skud til Klaveret, skud til dårlige beslutninger, skud til hendes kvinde, som måske ikke har ved, men jeg aldrig vil nå